Hej Facebook. I dag der skal I se en ejendom, jeg har til salg ude i Mesing. Det er Forlev Møllevej nummer 41. Der er rigtig mange gode kvadratmeter, og boligen er så set opdelt i to enheder. Det vil sige, at man kan udleje den ene del, og så bo forholdsvis billigt i den anden del. Ejendommen ligger som sagt i Mesing, som er en lille landsby, kort afstand til motorvejsnettet og til Skanderborg. Byen er en blanding af noget nybyggeri, og så er der selvfølgelig også de ældre huse. Mange børnefamilier, og der er et rigtig godt lokalsamfund. Haven den er nem og overkommelig, og tilhørende der har vi et rigtig godt værksted og garage, som er fuldstændig isatsat. Kunne I tænke at se ejendommen, så ring til os på 86 52 15 88.